Oh, sæt dig dog folk, du er for svin. Hvad fanden gælder med dig? Hvorfor kommer du mig? Fordi du ikke har noget fucking tilbage, du har ikke. Seriøst, du har mistet alle dine venner, du kan ikke skide. Hold i kæft. Jeg har en fucking joint. Er I på det? Sæt dig dog, folk. Du er for svin.